Du det videoen bare. Is. Det var så en snuskebæster. Nå. Vi skal bare vide, vi elsker jer. Næste gang, at vi er med på Og jeg elsker Emilie. fri spilning, så er med. Vi starter den her video. Hold nu op, Gustav. Hvor skal du Hey, nu filmer sin YouTube for med jer. Ja, med vores kærester. Jeg elsker jer. Okay. Hvad er nu din hedder? Lad være med det der. Cassie? Cassie? Okay, en hilsen til Cassie. Jakobs kæreste, der hedder ingenting. Nej. For han har nemlig ikke nogen. Ha! Det ved jeg heller ikke. Ha! No. Gustav, det er pinligt. Ja, den her er altså lagt ind på YouTube. Vi har lavet en party. Ja. Og som vi har sagt i vores Minecraft-video, skal vi drikke med energidrik. Vi ved ikke rigtigt, om Minecraft-videoen kan komme ind på YouTube. Okay? Cassie, det er vist så specielt for dig. At være med i en Hvad fuck? Hold op, Gustav. Det må man ikke på YouTube. Nej. Det må I meget undskylde jer, der ser det her. Alle sammen vi ses is. Min er flot. Sådan. Der er karamel i. Ja, min der også. Drej publikum! Fuck yeah. Hold kæft, Gustav. Gustav. Sådan. Gustav. Vi kan risikere, at der er folk, der aldrig mere vil se Sunens kanal. Ja. Det kan vi jo ikke have. Hallo, er I med på? Jeg siger, når vi afslutter, så siger jeg, mit navn er Simon, og så siger Christian, mit navn er Christian, så siger jeg, mit navn er Jacob, og du siger, mit navn er Gustav. Ja, det kan du så høre. Bare sig det almindeligt. Okay. Mit navn er Simon. Mit navn er Christian. Mit navn er Jacob. Mit navn er Jacob. Nej, det er Gustav. Mit navn er Gustav. Vi ses! I kender nok